til Aarhus Symposium i dag, fordi at jeg gerne vil bakke op om et rigtig godt event, der er arrangeret af studerende. Og jeg synes, det er imponerende, hvordan, ja, det har man jo kunne se i dagen igennem, hvordan de har formået sådan alle detaljer spiller bare, og de har fået kontakt til nogle rigtig spændende mennesker, der kommer og holder oplæg. Så jeg synes gerne, jeg vil se det indenfra og se, hvad det er, der sker på sådan en dag som dag. Det mest spændende indtil videre, det synes jeg har været Malu Aamunds oplæg. Jeg synes, hun var rigtig, rigtig dygtig, og hun var rigtig inspirerende at høre på. Og jeg synes, hun kom med et rigtig godt råd til sidst om, at man skal kigge på de muligheder, man har, i stedet for at kigge på problemerne.